Hej så alle sammen, det er Lille her fra BC Gaming. Jeg har lige en lille update her til jer. Den første ting, jeg lige vil sige, det er, at undskyld for, at det ikke er den samme server, vi kører på som første gang. Det er fordi min Windows det fuckede op, så. Det er fordi hans Windows det fuckede op, så vi kunne ikke gemme den anden server der. Så vi er simpelthen nødt til at starte på en ny, og så vil jeg bare håbe, at I godt kan lide det. Men så er der også en anden ting. Det er, at vi har rundet 20 subs, og det er vi meget taknemmelige for. Så det er bare en tak. Og så har vi så fået et spørgsmål, det vil Frederik lige svare på. Og det er fra en, undskyld hvis det blæser lidt, men det er fordi vi står hernede ved Kielen, der er meget vand og sådan noget, og så det blæser okay meget. Men mit spørgsmål det er, what phone do you have? Og det har jeg fået på Xboxen, det fik jeg her den anden dag. Og jeg har en Samsung Galaxy S3 White model, 16 GB. Jeg håber det svarer på dit spørgsmål. Og så har du lige en sidste ting at sige. Jeg ved godt, det er ret tidligt at sige, men I skal bare glæde til nytår, fordi der vil vi... Jeg ved ikke, hvor mange videoer ud, men rigtig mange videoer ud. Og det bliver sådan til... Vi kan også ske, at vi laver en nytår special, hvem ved? I skal bare glæde til nytår, fordi jeg har det godt, det bliver en fest. Men have det godt. Hej hej.